Goddag og velkommen til Den Grønne Ært. Jeg er Pia Holm. Hvorfor Den Grønne Ært, det ved vi ikke. Den kunne lige så godt være gul eller lilla. Det navn valgte vi for jeres skyld. I dag har vi besøg af en meget vigtig person. En forsker. Velkommen til Jeffrey Mayer. Tak alle sammen. Tak. Mange tak, fordi du gad at komme. Det er en rigtig stor ære. Det var helt så lidt. Sæt dig ned. Tak skal du have. Nå, Jeffrey. Okay, var bare det. Okay, Jeff. Hvad arbejder du så med for tiden? Jamen, lige ved tiden, der arbejder jeg som farvestofforsker, og vi er i gang med at lave en undersøgelse omkring farvestoffet E104. Jamen, grønne og røde solvand er blevet fjernet fra hylderne, fordi at man har fundet E104 farvestof i, og det gør børn hyperaktive, og derfor hjælper det rigtig meget, at vi har fjernet det. Jamen, vi har lavet en undersøgelse med nogle forskellige lægemidler, og det ser ud til, at flere hundrede danske registrerede lægemidler indeholder farvestofferne E104, altså quinolin gult, og E127 og E132. For eksempel kan det være meget værst for vores patienter, fordi at det kan forårsage hudbetændelse, og så kan det også være meget kræftfremkaldende. Og nogle af symptomerne, det kan være diarré, astma og allergi. Det lyder skrækkeligt. Er der nogen midler mod det? Har I tænkt jer at gøre noget ved det? Hvis jeg kunne gøre noget, ville jeg rigtig gerne fjerne farvestofferne fra lægemidlerne, for at gøre det bedre for patienterne. Tusind tak, fordi du kom. Det har været meget spændende. Jamen tak, fordi jeg måtte komme. Ellers havde det ikke du. Big day. Det har så været alt for i aften her på Den Grønne Ært. Jeg er Pia Holm, og vi ses måske på næste mandag, hvis ikke showet når at gå for lidt. Inden vi går, skal vi så ikke lige få en lille dans? Lad os gøre det. All night, Mary's on replay. She's